I FitTalk brænder eksperterne for din sundhed, ikke mindst når det kommer til kost. I FitStudiet giver de deres bedste bud på, hvordan du kan optimere dit liv gennem bevidste kostvalg, og de bidrager med masser af ny viden. Her har vi samlet de allerbedste ekspertråd til en kostcocktail. Velkommen til FitTalk, de bedste råd om sund kost. Jane Ferber droppede sit job i mediebranchen for nogle år siden for at hellige sig sin passion, LCHF, altså lavkulhydratkost. Det er der foreløbig kommet 3, snart 4 bøger og en meget succesfuld blog ud af. Madbanditten hedder Janes blog. Den har over 200.000 unikke besøgende hver måned. Så se med nu, hvor Jane fortæller os lidt om, hvordan man kan blive sundere via nettet. Velkommen til FitTalk. Jane Ferber, eller skulle jeg kalde dig Madbanditten, rigtig hjertelig velkommen i FitTalk. Tak. Du har skrevet flere bøger om især LCHF, og så har du din blog Madbanditten. Ja. Hvad er det, man kan læse inde på Madbanditten? Jamen, på Madbanditten kan man jo læse om den her LCHF-livsstil, som kort fortalt handler om, at man spiser en kost med færre kulhydrater og med mere fedt. Man kan jo se, når man kigger ind på Madbanditten, så er det jo meget lækre opskrifter. Ja. Altså nogle gange tænker jeg, kan det her være sundt, fordi det er jo så lækkert? Jamen det er jo en anden ting, at det her med, at sund mad behøver ikke at være kedelig mad. Det er jo fordi, vi er vant til at sætte lighedstegn mellem sundt og fedtfattigt. Og hvis vi er vant til at skulle sidde der med det tørre kyllingebryst og den kedelige salat med den fedtfattige dressing, jamen så er det klart, når du kommer over og ser LCHF-retterne, så er det jo et overdådigt miljø sammenlignet med. Men det er klart, at når du pludselig kan tage fedtet ind i kosten igen, så får du rigtig mange råvarer at lege med for det første, men du får rigtig meget god smag for pengene også. Når vi snakker fedt, hvad er det så for noget fedt, vi snakker om? Jamen det er jo mange typer fedt. På LCHF inviterer vi jo det her udskældte, mættede fedt ind i varmen igen. Og det mættede fedt, det er jo for eksempel smør? Det er jo for eksempel smør, men det er jo også de fede mejeriprodukter, fløde, de fede oste. Det er selvfølgelig stadigvæk også den gode olivenolie, og det er avocadoolien. Det er også kokosolien, som er rigtig dejlig. Hvad er det, der er specielt ved dine opskrifter, og de opskrifter, man kan finde i dine bøger og på Madbanditten? Ja, man kan sige, så længe en opskrift går ind under den her LCHF-paraply, så indeholder opskriften ikke nogen kornprodukter og ikke noget sukker. Og så er der typisk skruet godt op for fedtindholdet. Det er sådan kendetegnende for opskrifterne. Man kan sige, at LCHF er jo en svensk kosttendens, og den har braget igennem Sverige siden 2005. Der hvor jeg synes, at vores eller min danske version af LCHF adskiller sig en lille smule, er ved, at vi har gjort den mere grøn. Vi har taget flere grøntsager med ind. Det er sådan, at grøntsager er jo kulhydrater, og det er klart, at når vi taler om en low-carb livsstil, altså en livsstil fattig på kulhydrater, så ringer det tit nogle klokker til en livsstil, hvor man heller ikke spiser grøntsager. Der bruger jeg det helt anderledes end det, og prøver også at sælge det som noget helt anderledes. Så her er det et spørgsmål om, at vi har taget de store kulhydratkilder ud af kosten, altså kornprodukterne og sukkeret, og når vi har gjort det, så er der plads til lige så mange grøntsager, vi overhovedet orker og tykker os igennem. Man skal virkelig, virkelig, virkelig spise mange grøntsager. Jamen, jeg tror ikke, det kan lade sig gøre at spise for mange af dem, når det er der, vi er. Hvis du skulle give vores seere et rigtig, rigtig godt tip, enten blog-tip eller LCHF-tip, eller allerbedst et LCHF-blog-tip, hvad skulle det så være? Jeg synes, at hvis jeg skal give et godt LCHF-tip med udgangspunkt i min egen blog, så vil det være at kigge forbi bloggen, prøve at lige løbe nogle af de her sider igennem, hvor der står noget om baggrunden for LCHF og hvad det er, og så faktisk give det et forsøg i måske 3 uger. Det kan virke uoverskueligt at skulle leve uden kornprodukter og sukker resten af sit liv, men 3 uger kan de fleste klare. Og hvis man så ikke synes, at det har givet noget i de 3 uger, så kan man jo bare vende tilbage til sin egen kost. Så var det jo bare 3 uger, man lige prøvede. Så var det bare lige 3 uger, ja.